Hvad spiser du typisk til aftensmad? Lort. Afføring. Hvad for noget tøj vil du tage på, hvis du skulle i byen? Det ved jeg ikke, det kan vel være meget forskelligt. Nylonstrømper, der er huller i, og kort nederdel, lak, læder, ting og sager. Hvor gammel var du, da du mistede din mødom? Prøv at beskrive oplevelsen. Jeg har nok været en 6-7 år. Som altid så har det jo været en succesoplevelse lige siden. Hvad synes du om kønsvorter? De er fine, når andre har dem, bare jeg ikke selv har en. Ellers er de søde nok. Hvor mange gange om dagen torturerer du dine elever? Det gør jeg 2 gange om dagen. Hvad er din holdning til dødsstraf? Ja, men det er altid hyggeligt. Det skal man ikke, det kan man ikke leve uden. Prøv at beskrive din kæreste. Det er sådan med, hun ligner en, hun er lemfældig påklædt. Og har knap så meget tøj på, og lidt for meget læbestift.